De enarmede tyveknægte stjæler årligt 58,6 millioner kroner op af folks lommer. Og endelig tegner tipningen sig for ikke mindre end 148,9 millioner kroner. Alt dette sker med statens fulde billigelse. Ja, man kan ligefrem sige med dens opmundring og støtte. Så det er jo ikke underligt, at det vækker røre i spilledammen, når der pludselig dukker en tippende hund op, der truer med at stikke en kæp i statens lykkehjul. Kære seere, jeg håber, de har tipskuponen klar, for nu kommer Bølle. Værsgo, de herrer. Ja, goddag, goddag. Goddag. Kan du give på det, Bølle? Ja. Hej, hov, hov. Der var en ledning af fanden. Nej, hvad nu det her? Bølle, kom her! Jeg tager til hun her. Hele landet kigger på os.